Velkommen til Iyengar Yoga. Dagens stilling hedder Adho Mukha Svanasana. På sanskrit betyder det hunden med hovedet nedad. Stillingen vil strække dine arme, ben og ryg og styrke dine håndled, arme og skuldre. Stå på alle fire, bøj tæerne om. Sørg for, at fødderne er i hoftebreddes afstand. Skub tilbage, stræk dig frem. Se, at armene er i skulderbreddes afstand. Spred fingrene så meget du kan. Pres tomme og pegefinger ned og drej ydersiden af overarmen ned. Læg hovedet i gulvet. Brug dine mavemuskler, når du skal op. Pres hænderne ned, løft knæene. Spænd lårmusklerne, pres toppen af lårene tilbage og træk ydersiden af benene ned. Pres hælene i gulvet. Her skal du stå i 30 sekunder. For ikke at stå og hænge i stillingen, sådan som jeg gør her, skal du presse håndfladerne ned, løfte undersiden af armene og bruge mavemusklerne. For at komme ud, bøjer du benene, skubber bagud og løfter stadigvæk med mavemusklerne. Det er Adho Mukha Svanasana. Hvis du ikke kan få hælene ned til gulvet, så placerer du 2 klodser, eventuelt ind mod en væg, hvis de skrider på måtten. Og så placerer du hælene op på klodserne først, i hoftebreddes afstand. Derefter lægger du knæene i gulvet, skubber dig tilbage, strækker frem og finder den rigtige afstand. Gå op i stillingen ligesom før. Pres hælene ned i klodserne. Og hvis du vil lege lidt mere i stillingen, så løfter du forfoden og spreder tæerne. I stillingen vil der være meget vægt på hænderne og håndledene, og derfor er det vigtigt, hvordan du placerer hænderne og hvordan du drejer dine arme. Hænderne skal placeres i skulderbreddes afstand, sådan at der er skulderbredde hele vejen ned langs ydersiden af armene. Fingrene skal være så spredte, som du kan sprede dem, og lange mand skal pege lige fremad. Tommel og pegefinger skal presse hårdt ned i gulvet, og samtidig skal du dreje ydersiden af overarmene bagud. Så går du ind i stillingen ligesom før. Pres toppen og pegefinger ned, drej ydersiden af overarmene tilbage.